Jamen hygge halløjsovs, og jeg er sådan kinda en glad hoppebold i dag. Og så tænker man, hvorfor er det? Om det er fordi ham der skal stå og skyde mig i hovedet. Nå, det gør han ikke engang. Hvad fanden laver han? Jamen jeg har fået min Steam tilbage. Og det ser ud til at få min Uplay tilbage. Bare jeg skulle komme ind på min Uplay account, men jeg kan ikke logge ind på den. Fordi jeg havde et spil igennem. Altså jeg har Rainbow fra Steam, som man så kunne bruge på Uplay. Det er en lang forklaring. Eller det var faktisk det jeg lige sagde der. Så trykkede jeg bare spil, og så er jeg logget ind. Men det betyder at alle de mange spil jeg har til flere tusind kroner, inklusive GTA, dem kan jeg spille. Så det er smukt. Jeg mangler stadig min YouTube account. Jeg tror jeg fik sagt det i går, men jeg har fået de siger at de vil kigge min account igennem, om den er blevet stjålet, fordi det er åbenbart en proces der kan tage op til et par uger, siger de. Tror ikke den er særlig svær. Noget jeg lagde mærke til i hvert fald i går, det var at det er fordi jeg har jo Android. Og der har man sådan noget Google Assistant, der er logget på en Google konto. Selvom, ja, det er den. Og det var så logget på den der var hacket. Og lige da den blev hacket, der kunne jeg stadig bruge min Google Assistant, fordi det er egentlig lidt lige meget, hvad den er connected til og sådan noget. Så det kunne jeg godt. Men i går, der kunne jeg ikke, og så gik jeg ind i nogle indstillinger. Og så sagde den, at den mail, jeg havde brugt, altså den, der var til min gamle YouTube-konto, den var blevet lukket på grund af den op, og havde overtrådt nogle retningslinjer for fællesskabet eller et eller andet fis. Det er sådan lidt nederen, fordi Google er ikke lavet til, og deres services er ikke lavet til, at man bliver hacket. Så jeg kan ikke logge ud af den Google-konto, fordi at det er sådan, den siger, at der er sket noget mærkeligt, tryk her. Og så står den bare loader. Så hvis jeg vil have den Google Assistant til at virke igen, så må jeg nok geninstallere min telefon. Det vil jeg ikke være magter. Prøv bare Bixby. Eneste der bruger min assistant til, det er at sætte alarmer. Og så reminders. Nå, i hvert fald. Vi er inde i GTA. Og lige inden jeg starter, der skal jeg også huske at sige tak til nogle mennesker, fordi vi kan starte med, at en, der hedder Marius, der sådan lavede en video, og det er, fordi han lavede nogle vlogs eller sådan noget, så lavede han en, hvor han sagde, at man skulle gå ind og subscribe til den her kanal, en second kanal. Så tak til det, så som sagt, jeg har brug for, at folk det ligesom får spredt budskabet med, altså min gamle seer, at jeg har den her kanal, fordi det er langt fra alle, der ved det. Tror jeg selv, at Hoppebold 02 i titlen på alle mine videoer nu, bare sådan for, ja. Og så var der nogle flere mennesker, der donerede over PayPal, så jeg tænker lige hurtigt, at jeg finder dem frem, fordi jeg er ikke så god til at huske navne. Yes, så der er lige tre mennesker. Jeg tænker lige, vi skal give skud ud igen. Det er fedt, fordi som sagt, jeg tjener ikke på YouTube længere, på grund af, at det kan jeg ikke på den her kanal. Der skal vi have, jeg skal have 4.000 timer, jeg har fået set af mine videoer, ikke? Og 1.000 subs. Og lige nu har jeg kun haft lidt over 400 timer. Det kommer til at tage rimelig lang tid, hvis det nogensinde bliver aktuelt. Så det er super fedt, folk lige, lige støtter mig lidt, fordi det er som sagt det, der har gjort, at jeg ikke behøver at ligesom have en fritidsjob ved siden af, for at kunne tjene penge. Så først, det var den første siden, der har vi selveste Gucci Man, han er også admin inde på min server. Han siger, altså Discord, der er også link til min Discord nede i beskrivelsen, der kan jeg join, hvis I vil. Han siger, eller han har doneret 10 kroner, så siger han, her er til en Amber, du ved godt, hvad det betyder, XD. Ja, det er sådan en inside joke. Men tak skal du have, Gucci, og så er der en, der donerer fucking meget. 220 kroner, det er jo sådan, det er rimelig god penge, ikke? Hvis man sætter i perspektiv, så er 10 kroner, det er nok til en energidrik, der var en, der donerede 7 i går, det er nok til en Amber. 220, jeg kom nok bare til at spare det mest af det op til et headset eller whatever, men det er i hvert fald nok til en bytur. Ej, det er lidt svært her i coronatiden. Men tusind tak for det, nu må jeg se, om jeg kan udtale dit navn. Hi Dashan eller sådan noget, du ved hvem du er, det er fucking sygt. Det er ret mange. Det er en rimelig stor donation. Altså, det er rimelig mange penge at donere. Så det er jeg meget, meget glad for og taknemmelig for. Så tusind tak. Og så er der også en, der har doneret 25. Malte, han siger, jeg er ret glad for kage. Så her er en kage mindre til mig og en kage til dig. Tak for 25 kroner. Det kan være, at jeg skal købe en kage. Så der blev jeg da lige lidt rigere siden sidst. Så tusind tak skal I have igen. Hvis der er nogen, der har lyst til at donere, så er der også en PayPal igen nede i beskrivelsen. Det er ikke et krav, men jeg vil sætte pris på det. Men nu har vi vist også snakket meget. Vi skal tune en bil i dag. Jeg har lige spillet et heist. Fik lige 600.000. Så vi kommer så nok til at bruge lidt mere end 600.000. Men det er selvfølgelig en anden sag. Men jeg så, der var rabat. Det var også en bil, vi har haft før. Der er allerede rabat på Emirates igen. Det var ikke den største rabat, men det er en ret syg bil. Der er mange, der skriver til mig her for tiden, hvad for en bil skal jeg købe. Den her, den er en rigtig god bil. Jeg vinder så mange races med den. Og nu er den endda på tilbud. Så det kan I overveje. Og den er også relativt fed. Det er selvfølgelig subjektivt, men det synes jeg da i hvert fald. Men den her, den er endnu mere på tilbud. Det er sådan noget 40% eller sådan noget. Jeg tror da i hvert fald ikke den her var. Her der sparer du ikke engang en million. Og den er billig, og der sparer du en million.
stort set. Så lad os købe den. Køb den i rød, fordi at... hvorfor ikke? yes. Og han har den der, Malik, simpelthen. Det er en fed farve, han har den i. Jeg kunne godt overveje køb den den farve. Sidst lavede vi jo den her bil, vi kører i nu. En orange bil, så min blå bilkonto, den er... Der er mulighed for... ja... Uden folk brokker sig forhåbentlig. Nå, men så lad os tage derop, mens den bliver leveret. Jeg har også bindet hjulet i dag. Jeg var så tæt på at vinde. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er for en bil, der var der, men den så okay fed ud. Ej, hvor er det luksus, jeg har fået mit spil tilbage. Men hold kæft, hvor var det, man skulle virkelig... Altså, de ville jo have de der for Steam, at jeg havde en eller anden CD-key for mange år siden. Altså, det var da, først var det, fordi jeg havde fået en gave af en af mine venner. Sådan et gavekort i 2014, som man havde købt i GameStop på papir. Som man så gav mig, altså sådan en kvittering med en kode på. Den vil Steam have, for at jeg skulle bekræfte over mig, selvom jeg kunne bevise, at jeg... de kender jo mit fulde navn og min adresse for de gange, jeg har købt ting. Der lukkede mit spil. Sikkert en modder, der havde det lidt for sjovt. Det ved jeg i hvert fald, de kan. Jamen, der var jeg jo så heldig, at dengang jeg fik Steam, der var jeg sådan noget 10 eller sådan noget. Så den var lavet i min mors navn dengang. Eller min mors mail hedder det. Så hun havde en gammel CD-kode for, da jeg købte GTA 4 engang. Den kunne de godt acceptere. Det var fedt. Nå, jeg klipper bare det her over, men vi må i hvert fald håbe, at jeg får min YouTube tilbage. Jeg tænker, der er en væsentlig chance. Jeg vil sige, nu vil jeg sætte den på 50-50. Det virker som om, der er håb forud. Nu håber jeg bare ikke, YouTube glemmer mig. Det eneste, der har mellem lige nu, den tråd på Twitter, som de som sagt, at de har lavet en team, der er i gang med at undersøge. Og man skal jo ikke undersøge mere end 2 sekunder for at finde ud af, at min kanal er hacket, altså. Jeg må jo tydeligt se, for det første er den blevet slet. Der er ikke nogen, der vil slette alle sine videoer, ændre profilbilleder og alt det der. Og så begynder jeg at uploade noget bitcoin lort. Bitcoin lort. Eller hvad fanden det var, de streamede den aften. Nå. Jeg klipper bare derovre, det er lidt kedeligt at se mig loade, så når jeg vender tilbage, så har jeg nok bilen. Hashtag make hobby great again. Fedeste hashtag. Nu sad jeg bare lige og læste kommentar på min gamle video, mens den loadede. Ja, okay, så burde vi være inde. Jeg ved ikke, om den er blevet leveret endnu. Jeg håber, der er noget at registrere og købe bilen. Ellers der har jeg det på video. Det var trods alt en relativt dyr bil. Prøv at bare køre det op. Det kan være, at den ikke noget bliver helt leveret nu. Passer vist også lige med, at den når at blive dag inden, at... den har en syg startlyd, den der bil der. Det kan vi nok ikke høre. Ej, jeg ved ikke helt, hvad jeg gør, fordi sådan der... Min bærbar, den jeg spillede på hos min far, den blev fucked af det der virus-lort der. Altså, jeg geninstallerede Windows, og så kunne den bare ikke tænde efter det. Det var sådan noget, der jeg trykkede tænd, så stod den og sagde... Altså det der, du ved, når man starter den, så står der, hvilket mærke det var, så står der Alienware, og så hvor den der cirkel snår rundt i et par sekunder, så siger den Welcome. Så et split sekund, så er der sådan en blå skærm, hvor der står et eller andet med konfiguration eller sådan noget. Så slukker computeren, og så er det bare det samme om igen. Den viser Alienware, load det. Split sekund med det der blå skærm, configuring Windows. Og så sluk. Og det gjorde den bare hele tiden. Altså sådan. Den virkede sådan lidt fucked. Og så har jeg så min gamle computer, stationær. Jeg kunne godt få liv i den i går, og problemet var bare lidt, at den var sådan rimelig fucked. Den crashede sådan rimelig meget. Jeg ved ikke, om der er en fejl på motherboardet, eller i en anden i SSD'en eller sådan noget. Men ja, jeg skal se, hvad det er, Malik sidder og skriver til mig. Okay, så vi har nu officielt hår. Er det Ubisoft, der skriver? Det er faktisk Ubisoft, der skriver. Jeg ser lige, hvad de skriver. Jamen, så alt taber jeg. Nu er mit spil bare frosset. Okay, sådan... Hvad? Nå, sådan der. Det bliver så spændende at se, fordi nu vil de have min Silent Hunter 5 CD-key. Problemet er, at jeg har det ikke selv, Silent Hunter 5 på Steam. Bare en shortcut, jeg har igennem Steam. Det må jeg lige prøve at skrive til dem. Nå, men nu fokuserer jeg lige på det her, så må jeg ordne det bagefter. Ufærdelig grim spoiler, det her. Den kunne være værre. Jeg ved ikke, hvad der er sket med mig, men jeg har udviklet mig som person. Jeg synes ikke længere, spoiler er så fede. Og der holder der lige nogen og venter på mig her. Nå, okay, så lad os se. Modshop. Jeg skal vende mig til, at når jeg skal søge efter modshops, jeg skal gøre det for højere af. Nem 2000. okay. Altså sådan... nej. Og der er... Ja. Ej, hvor ser den grim ud, den her bil uden den der. Hold kæft, den røg nem dag. Jamen, man kan sige, et eller andet sted er jeg en lille bitte smule ligeglad med min Uplay-account, for jeg kunne godt forestille mig, at jeg kan komme ind på den alligevel.
hvis jeg lige har min Steam-account og installerer Rainbow på den. Det er sådan lidt forfærdeligt, men han står der og blokker lidt, ham der. Åh, du er sindssyg, mand. Så nu tuner vi en bil for første gang, siden jeg blev bandet. Eller ikke bandet. Udelukket min account. Så lad os se, prøv at se, den har max traction og rimelig god top speed. Den er sådan, burde den teoretisk set være sygt god, men jeg synes faktisk, den drejer dårligere end en NTD XF. Altså, jeg synes, det er en fed bil, det her. Det er der ingen tvivl om, men jeg synes, at NTD XF kører bedre. Jeg ved ikke, om det bare mig, der er dum oven i hovedet, der ikke falder. Det er bare noget, jeg indbiler mig selv. Jeg har engang set på YouTube en, der havde den her i hvid, og så havde sådan en blå indeni. Det skal jeg lige prøve at se. Ja, lige præcis, så havde han sådan en ultrablå her. Jeg så engang en eller anden psykopat, der havde... den ser heller ikke helt dum ud. Ej, det passer ikke rigtig så godt til. Hvor er secondary egentlig henne, hvis man nu... Og det er spoileren. Nu prøver jeg lige at lave den hvid her, ikke? Og så laver secondary blå for at se, om det kunne se pænt ud. Eller så laver vi den måske bare blå, eller noget helt tredje. Det der, det ser i hvert fald lidt dumt ud lige nu. Så det skal være, fordi der er eller andet spændende, man kan lave på den. Så hvis vi siger bombers... Og har vi nogle forskellige, det ser bare dumt ud, det der. Ej, det kunne man godt. Ej, der skal ikke være sådan en krog der, det kan jeg ikke lide. Der, det ligner sådan en, lad os prøve det der et lille øjeblik. Rear bomber. Det ser faktisk fedt ud, det der, men vi prøver, ej, det ser ikke pænt ud. Hvis nu man kunne lave det der, hvor det hvide var blå, ikke? Det ville jo se fedt ud, men det der, det ser ikke pænt ud. Motor, den kan vi nemlig godt lide, og det kan vi faktisk også godt med udstødning, nu når de spørger så flinkt. Så lad os bare lave et stort, så siger vi nej tak, så siger vi det her. Ej, hvor ser den grim ud allerede. Ej, vi skal simpelthen have nogle andre farver, det der, det duer ikke. Det kan vi godt indstille os på. Hvad hvis vi bare laver fuld ultrablå? Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Jo, vi har en ultrablå bil endnu, tror jeg. Så det ser lige straks lidt pænere ud, ikke? Det er en bil, vi godt kan håndtere. Så kan vi nemlig også lave det der, vi lige lavede før. Bombers. Rear bomber. Nå ja, det var faktisk også det jeg tænkte på. Udstyr, det havde vi, det var fint. Put. Lige nu har vi sådan nogle glatte nogen der. Det der, det er sådan lidt mere stribe nogen der. Og så har vi sådan noget carbon fibs der. Ej, jeg synes det der carbon, det ser sådan lidt akavet ud på en eller anden måde. Vi ikke så det der pænere ud, hvis vi lige ser bagfra. Jeg synes det der, det ser sådan lidt kedeligt ud. Ja, vi tager det der primary hood. Horn. Fint nok. Skal vi tage et loop for en gang skyld? Ja, fint nok. Lys, så skal være nogle xenon, og vi gider ikke neonlygter. Så skal jeg selvfølgelig stå hoppe på. Og skal vi ikke have respray, det har vi nemlig lavet spoiler. Og I ser, det gør den faktisk ikke dårligere af, at vi fjerner den, så det kan vi straks overveje. Det der, det ser for fint nok ud. Det gør det der egentlig også. Det skal enten være den der, eller den der. Jeg synes jeg faktisk på en eller anden måde, at carbon spoileren ser pæn. Den er sådan stor. Jeg synes faktisk, at den passer til det der ryg nogen der. Jeg synes, det er noget, den passer til. Men gud, altså, det gør den ikke engang dårligere, ikke er nogen spoiler, men... Ej, den ser næsten lidt nøgen ud uden. Jeg synes, det er det så pænt ud. Så tager vi den lidt ned, så tager vi transmission, så tager vi den der turbo der, og så siger vi hjul. Jeg kan faktisk godt lide de der. Det skal i hvert fald være... Lad os tage nogle carbon. De her kan jeg godt lide. Carbon solar, de er lækre. Hjulfarve. Og så kan vi have den sådan blå ude siden. Kunne det se pænt ud? Det kunne det faktisk rigtig godt. Jeg tror, den ser meget ud, ligesom Malik gør lige nu. Jeg kan ikke huske præcis, hvordan den ser ud, men det skulle ikke undre, hvis den har noget, der minder meget om. Blue lige præcis. Og så ser vi vinduer. Ja, så lad os... På den anden side, det er faktisk fedt, når man kan se motoren, ikke? Men det er også fedt... Ja, det er sådan en blanding. Lad os lave sådan lidt mørke. Og så bliver vi færdige med det. Så har vi da også brugt nogle penge i dag. Åh, prøv at se. Ej, lad være med at springe nu, tak. Nej. Lad os prøve at se. Skal lige ud i lyset. Lade en thumbnail her. Smukt. Åh, nu fik jeg glemt. Der er sådan der. Der er mange, der siger, at jeg skal sådan der. Eller der plejer. Der er altid et par enkelte, der... Fedt. Han har de samme hjul. What the fuck, er samme spoiler. Har han ikke præcis de samme hjul? Altså, lad lige være med at køre ind i ham. Overvej det lige. Er der nogen forskel? Jo, han har mere farvede ruder. Og så har han en lidt anden foran. Det kunne man også godt. Men prøv at se, han har samme hjul. Fuldstændig samme hjul. Og samme farve. What the fuck? Og samme spoiler. Så skal jeg lige tørre låget af. Han siger, at jeg skal lave en thumbnail med begge. Det er ret sygt. Jeg har overhovedet ikke kigget på hans hjul. Ej, vi har foran, den er anderledes.
Jeg kan kinda godt lide den, jeg har. Lad mig lige prøve at genoverveje det. Tuner den ligesom med Alex. Jeg skal lige tørre. Det er så upraktisk, når man kører ind i folk, altså. Det er sådan... Det der, det ser faktisk... Ej, vi gider ikke have det der... Det ser fint nok ud med, at den har de der farver der med. Ser det der federe ud? Det skal jeg lige overveje. Ej, jeg kan faktisk godt... Jeg kan godt se det der carbon der. Det laver vi faktisk lige. Så er der ruderne, der er lidt forskellige. Så skal vi have en thumbnail med begge. Lad os lige køre ud på en lidt lysere vej. Ej, nu bliver det sådan helt tåget og sådan noget. Fint, mand. Okay. Jeg skal lige mod lyset her. Smukt. Og han har stadig en lidt anden sådan der bomber, end jeg har. Jeg har sådan nogle kanter ude siden, der har han ikke. De er ret ens. Det kan man ikke helt benægte. Fail to joke. Okay, hvis I kan huske, hvordan den så ud, så kan I bedømme den fra 1 til 10. Ellers der magter jeg, så jeg kan lige skulle join spillet igen, for nu fik vi lavet det. Den har vist også været rimelig langt, når vi har brugt lige 5 minutter på at snakke i starten. Er det støv, der ligger på min kom? Fuck, det er galt. Hvordan fanden er der kommet så meget støv? Jeg ved virkelig ikke, hvor det er kommet fra. Jeg er ikke rykket rundt på min kom. Fuck, den er stødet indeni. Jeg skal have lavet noget luft på den. Nå, vi kom faktisk ind i en ny server, lol. What the fuck? Spændende. Ikke lige se den sidste gang. Og lad os lige prøve at se den. Ja, så jeg vil sige, at det er en solid 9'er i hvert fald. Godt verden sniger sig op omkring en 10'er. Men jeg synes, den ligger bil. Jeg synes, den er rigtig dejlig. Prøv at se, det er umuligt, den er full traction, den der. Altså, hvis du tager en bil som de der F, eller hvad hedder det, Formel 1-biler. De kan ikke skride, hvis du ikke har sådan der skadet dem sådan der. Det er sving, ikke? Du kan bare tage med fuld speeder. Og det kunne jeg faktisk også med den der nærmest. Ej, man kan godt høre lidt. Det kan I nok ikke, fordi lyden er lidt lav. Men lige prøv at tage den her også. Ja, den afkølger så også over noget jord, ikke? Men den har en okay grip. Jeg synes... Men nu har jeg vist også snakket nok. Et eller andet sted, så er det selvfølgelig fint nok at lave lange videoer. Fordi det, jeg har brug for, det er, at... hvis YouTube, de ignorerer mig og ikke gider at svare mig på den Twitter, hvor jeg har skrevet privat beskeder til dem. Så den eneste måde, man sådan kan kontakte creator support direkte, det er, hvis du er i deres partnersystem. Og der er som sagt, der skal have 4.000 visningstimer. Og... I kan selv prøve at regne ud, jeg tror at med gennemsnit sådan der per video, der er måske 5 minutter folk så med eller sådan noget. Så det vil sige, at jeg skal bruge hvad? 20 visninger for at få 1 time. Så 20 gange 4.000, ikke? Det hvad er det? Det er 80.000 eller hvad? Det må det jo være. 80.000 visninger, og dem her på min second kanal, de får ikke 1.000 hver. Så det kommer til at tage en rimelig god stykke tid, før den her kanal den bliver lavet til det. Så jeg har faktisk også overvejet, om jeg måske skal uploade nogle af mine gamle videoer, fordi jeg har nogle af dem liggende. Nogle af dem lå på min den bærbare, der blev nakket. Nogle af dem ligger på den der stationær, der crasher rimelig tit. Og nogle af dem ligger på den, jeg spiller på nu. Og sindssygt lang jump, mand. Hvis jeg finder en eller anden spændende, hvis jeg har nogle gamle Brian-videoer eller et eller andet, eller nogle af mine populære videoer, så kan det godt være, at jeg reuploader dem på den her også, hvis der er nogen, der savner dem eller sådan noget. Og så, ja, så vil det hjælpe mig, som sagt, hvis folk de faktisk ser dem. Fordi det er visningstid, at jeg har brug for. Jeg tror, at YouTube svarer mig tilbage på den der Twitter-account, men hvis de ikke gør det, så vil det hjælpe mig det andet. Fordi så ved jeg, for lige nu så det eneste, jeg skriver med, det er en eller anden bruger på deres Twitter, så hvis, altså, de kan nemt bare ignorere mig den, hvis de tænker, at det magter de ikke. Jeg tror, de skal svare YouTube Creator Support. Eller det må de selv, men jeg tror, chancen er større. Så nu må vi se. Og det andet der er, hvis jeg ikke får min bror tilbage, så er det også det der med, at man skal være partner, det er det samme. Hvis man skal, altså skal slå reklamer til, hvor jeg faktisk kunne tjene penge på mit video og sådan noget. Og en sidste ting, det er det, jeg tror måske, at jeg laver noget, hvad hedder det, stream fredag, altså i morgen. Nok om eftermiddagen. Jeg er ikke helt sikker på det endnu, men det er der en væsentlig chance for. Men nu tror jeg også, at jeg har kæftet op længe nok. Eller I kan jo skrive, hvis der er en gammel video, I gerne vil have. Og husk endelig at like også den her video. Det hjælper mig også i forhold til, at den anbefaler sig flere mennesker. Men nej, fordi jeg tænker, at den kan ryge af den der bagende. Hvis der er nogle af mine gamle videoer, I gerne vil se, så ja. I hvert fald, hvis det er dem på... alle dem, jeg har optaget på PS4, har jeg ikke. Men mine nyere videoer burde jeg gerne have. Så hvis der er en eller anden, I tænker, hold op, den vil jeg rigtig gerne have en anden årsag, så kan jeg jo prøve at skrive den, hvis I husker, hvad det er for en. Fordi så har jeg den måske. Men ja, jeg har også en del gamle videoer, hvis jeg får sådan en ordentlig liv i min gamle stationær. Nå, men i hvert fald, jeg smutter nu, så I må hygge jer, og ellers der siger jeg hihi, og sådan noget, og det kan jeg ikke finde noget af.